Velkommen til. Jeg hedder Anne, og jeg er adjunkt ved UCN Act to Learn, Pædagogik og Læring. Og den her film, det er en i en række af en serie, hvor de alle sammen handler om, at alle børn skal have adgang til læring. Og det vil være en god idé at se den første introduktionsfilm i den her serie. Men man kan også se den her alene. Den her film, den skal nemlig handle om legende læring. Filmen her, den henvender sig til lærere og pædagoger og ledere i skolen. Og du får viden om legende læring, de potentialer, der ligger i legende læring, og så legende læring i praksis. Og filmen, den er så ting som inspiration til netop din praksis som lærer eller pædagog ude i skolen. Det er en god idé at se den her film med nogle gode kollegaer. Det vil være sådan, at man også kan se den alene selvfølgelig i sin forberedelse, men den kunne jo også præsenteres til et personalemøde. Under alle omstændigheder vil vi opfordre til, at du ser den sammen med nogle gode kollegaer, så I kan få nogle gode drøftelser og refleksioner ud fra det, vi taler om i dag. Hvordan sørger man så for at skabe lige deltagelses- og læringsmuligheder for alle børn i undervisningen? Og jeg kunne have lyst til at sige, hvad inviterer skolen til på nuværende tidspunkt i forhold til at skabe det her for alle børn? En farbar vej er som sagt legende læring. Det kan være didaktisk pædagogisk den vej at gå, når det er, man gerne vil sikre at skabe de her muligheder for alle børnene. Og definitionen, fordi hvad er det så? Det er sådan, at definitionen, det er, at det er undervisning og læringsaktiviteter, der er inspireret af legen og dens stemninger og kvaliteter. Og så kan vi tænke, ja, men den der frie leg, den skal vi jo ikke stjæle. Nej, det skal vi ikke. Det er sådan, at børn, de lærer, når de leger. Men de leger ikke for at lære. Skolen skal heller ikke være et stort rum med fri leg. Det skal ikke være underholdning. Men der er noget, vi måske kan inspirere os til i egen praksis fra legen. Det magiske ved legen. Kan vi måske få det med? For at være helt sikker på, at vi forstår det her med fri leg og legende læring, så skal man tale om, at leg, det er en bestemt aktivitet. Der er legen målet i sig selv for barnet. Og det har en egen værdi. Det er noget, der er drevet af dem. Den er fri og frivillig. Og den er drevet af også rigtig meget motivation og engagement. Når vi så taler om legende læring i skolen, eksempelvis, så er det en tilgang til læring. Den er inspireret af principperne for leg, og den indeholder legekvaliteter. Den har stadigvæk et læringssigte, når det så er, vi leger. Der er stadig et formål, et mål, en mening med det legende. Og så er det oftest også et mindset hos lærere og pædagoger, der arbejder ude på skolen. Et godt eksempel på et citat fra en lærer, jeg mødte og har haft sparringer med i forbindelse med læring, det var, at læreren udtalte sig, at hun følte, hun var gået fra at instruere til at facilitere undervisningen meget mere. Hun sagde, at hun skulle slippe kontrollen, skulle hun lære med det her legende læring, og hun skulle faktisk også slippe målene delvist, og så skulle hun lave processerne sådan være det bærende. Hun siger også, at så skulle hun lade eleverne bestemme. Og faktisk kunne jeg også tilføje, at hun sagde, at det krævede mod. Men hvorfor skal vi lege? Det er faktisk sådan, at der er forskellige forskning, der peger på nogle fordele og nogle rigtig gode benefits af det her med at lege. Og eksempelvis, så, selvom jeg ikke er hjerneforsker, jeg ved ikke noget, og jeg har heller ikke noget med biologi at gøre, men det er sådan, at legen kan tænde nogle forskellige stier ind i hjernen. Den kan også være stressdæmpende, og man kan bidrage til, at man kan håndtere, og også nogle udtryk som resiliens, buoyancy, at eleverne faktisk bliver mere resiliente af at lege. Og så er der selvfølgelig også det menneskelige, at vi igennem legen øver vores færdigheder i samarbejde. At vi også får lov til at give fantasien frit slag, og at vi bliver mere kreative. Det kan også være sjovt at pege på det her med, at vi egentlig fødes som små børn med en helt instinktiv lyst til at lære. Vi gør en masse erfaringer med legetøjet og puttekassen osv. og propper i.
Og vi har lyst til at eksperimentere, og vi har lyst til at blive ved med at problemfinde og prøve, og kan vi komme videre? Vi har også instinktivt nogle sociale evner, når vi bliver født. Og vi vil hinanden. Og vi er også faktisk født med en vis optimisme og generel motivation for den verden, der er omkring os. Vi har lyst til at tilegne os ny viden og færdigheder. Men så sker det her, måske, som vi kender fra vores elever ude i skolen. Og i øvrigt, så sker der også noget med vores kollegaer, og når det er, at vi bliver voksen, som I måske kan fornemme nogle steder på jeres eget lærerværelse. Det er sådan, at legende læring udgør i skolen en enorm og seriøs ubrugt læringsressource. Og det giver rigtig god mening at lave legende læring, når vi snakker lige deltagelsesmuligheder for alle børn, når vi snakker, at alle børn skal have læringsmuligheder. Det gør det pædagogisk og didaktisk, og jeg kunne nævne i flæng nogle forskellige sådan krydsfelter, der er med det legende. Og det gør det selvfølgelig også fagligt og læringsmæssigt, fordi det viser sig, at der er øget læring, øget motivation. Det er en god måde til konsolidering af læring også. Som nævnt er der utrolig meget forskning omkring det her, ikke kun om legen, men faktisk også legende læring i skolen, som vedrører jer. Og jeg har sagt øget læring, jeg har også sagt motivation og kreativitet, men her kunne jeg måske også fremhæve, at der kommer en øget samarbejde og kommunikation imellem eleverne igennem det legende ind i klasseværelset. Der er også noget med hukommelsen i forhold til det lærte, at det sidder bedre, der er en større langtidsholdbar effekt, simpelthen, når det er, vi leger det. Og så er der også bedre trivsel og mindre stress. Vi ser faktisk eksempler på, at trivselsmålingerne stiger, når det er, der arbejdes med legende læring. Ja, flere potentialer. Jeg ser også, og det er særligt, når jeg samarbejder i forskellige sådan kompetenceudviklingsforløb med skoler og i større projekter, legende projekter, hvad det er, der sådan er på spil. Hvis jeg er ude og observere, hvis jeg faktisk selv er med ud at co-teach med en lærer, hvor vi øver os på det legende. Det er magisk, det der sker, og jeg ser mere glæde, mere skoleglæde og arbejdsglæde. Så elever, der faktisk havde skoleværing og ikke havde lyst til at møde op til timerne, begynder at dukke op igen, fordi der sker noget andet inde i undervisningen, noget variation, en anden tilgang til det, man laver. Jeg ser bedre relationer, og psykologisk tryghed kunne jeg også fremhæve her, mellem kollegaer i øvrigt, i forhold til, at vi har leget sammen, leget i gåseøjne, sammen ind i undervisningen. Der er mere fordybelse. Altså, eleverne vil ikke hjem fra skole, har vi hørt nogle historier om. Og de kan ikke holde frikvarter, fordi de er så meget i gang i den legende læring. Vi ser også læring, der festnes, at de kan mindes tilbage til noget, der måske skete for 2 år siden. Hvor det så var, at de lavede et eller andet særligt legende. Og så ser vi også eksempler på, at andre elevtyper er i spil, end måske i den mere klassiske undervisning. Og det synes jeg også er spændende. Men hvordan ser det så ud i praksis? Legende læring i praksis? Ja, det er jo sådan, at vi gør det faktisk i forvejen. Der er rigtig mange gode eksempler. Prøv at tænke, fordi jeg har i hvert fald selv læst en gyser i en kælder. Jeg kender eksempler fra Mors, hvor man også laver købmandsbutik selvfølgelig i matematik. Rollespil ind i undervisning. Stop motion videoer. Green screens. Podcast. Vi leger alle sammen på mange forskellige måder allerede ind i vores undervisning. Og jeg vil også sige, at de eksempler, vi så ser fra legende læring i praksis, det er jo, at det vækker elevernes nysgerrighed. At man arbejder med elevernes sanser. Det er eksperimenterende. Det er problembaseret. Det kunne også være engineering og game-based learning. Men hvordan kan vi så være sikre på, at det, vi gør i forvejen, det faktisk er, eller minder om, eller er på vej hen imod det legende? Der er der nogle principper, der er udviklet af Play for Learning-programmet, som er et samarbejde mellem de forskellige UC'er, der handler om, at den legende læring, den skaber fælles forestilling, den gør sådan, at vi kan våge uforudsigelighed, og den er også karakteriseret af, at vi skal insistere på meningsfuldhed. Hvad vil det egentlig sige? Jo, det der med fælles forestillinger, der er det sådan, at små rekvisitter, artefakter, stemninger, de bliver en didaktisk medspiller ind i det her legende univers, vi så skaber ind i vores undervisning. Og det fungerer til sådan at åbne op for forunderlige, nysgerrige, kreative refleksioner og læring. Så er det også sådan, at læreprocesserne og indholdet, altså undervisningen generelt,
er uforudsigelig. Så jeg skal også turde slippe, som sagt, det der med, at jeg ved præcis, hvad det er for et produkt, jeg vil have, og hvad for en retning, vi skal tage. Jeg skal tillade det uforudsigelige, fordi der opstår der noget, også i forhold til choice med børnene. De får måske nogle muligheder ind i det. Og så skal det give mening. Man skal insistere på det her med, at det skal give mening for børnene. Så det nytter ikke noget bare at sige, at vi skal lære det her, fordi jeg siger det, eller fordi der er et mål om det. Hvordan er det, vi får skabt noget mening for de her børn? Der kan legen være en god vej til at gøre det. Ja. Nogle andre karakteristika af legende læring, der er der også sat de her begreber på. Den er præget af glæde. Man ser rigtig mange være mere glade i undervisningen. Der er simpelthen mere smil, mere højlydt, sådan eufori, stemning, glæde, begejstring, kan man se som tegn. Man ser også, at undervisningen den er aktivt engagerende, så den søger konstant efter at få noget engagement i gang. Og det kan jeg også sige i forhold til social, som den står her som sidste, men der er altid masser af interaktion, og den er virkelig social, den legende læring. Og så er den iterativ. Det her med hele tiden at tænke i justeringer, forbedringer, bygge ovenpå, videre. Hvad er næste spørgsmål? Tænkning. Hvordan kan vi komme hele tiden på vej til livslang læring? Kunne man også knytte her. Ja, hvis du så selv skal i gang med at lave lidt mere legende undervisning, legende læring, hvad er så et greb at tage fat i din praksis? Det kunne være sådan noget som legeformer. Der findes nogle forskellige typer af lege, når det er, man underviser. Og det kunne være bevægelsesleg, konstruktionsleg, fantasileg, rollelej, spil- og regellej, undersøgende noget udforskende. Det her med at tænke, har jeg noget særligt i morgen i min undervisning, eller i SFO'en, dussen, hvor det er, at jeg tænker, åh, den der type leg, den kan jeg lige prøve at tage fat i. Det kunne også være, hvis man nu har en tendens til, jeg eksempelvis mig selv, jeg har leget lidt ud i min undervisning og med legende læring, så har jeg nogle af dem, jeg foretrækker. Og eksempelvis sådan noget med spil og regelleg, det er ikke lige min stærke side. Men jeg skal være opmærksom på, der findes nogle børn, nogle elever ude i min klasse, som faktisk netop vil finde lige præcis spil og regelleg interessant. Så hvad for nogen laver I, og hvad for nogen gør I ikke, og hvad for nogen kunne I måske gøre i morgen allerede? Så er der også noget med lige præcis legepersonligheder. Det her med, at vi er forskellige typer. Der er nogen, der måske godt kan regne ud, at mange lærere, de vil ofte se sig selv som en instruktør. Det er min legepersonlighed. Jeg kan godt lide at orkestrere noget og sætte noget i gang. Men der vil være børn og andre lærere, pædagoger, som har nogle andre legepersonligheder. Noget, der sådan, de måske husker fra da de var små. Nogle samlede frimærker. Nogle var måske mere danse, gymnastiske, altså mere bevægelige, kropslige. Og der kunne også være sådan en drillepind, selvom jeg kan ikke så godt lide ordet drillepind, men sådan en sjover, sådan en humor en. Vi er alle sammen forskellige, eller har forskellige legepersonligheder. Og det kan man jo også tænke ind i sin undervisning. Hvordan er det, jeg sikrer, at jeg har nogle legende aktiviteter, der kan vække nysgerrighed blandt de her forskellige personligheder? Ja. Så plejer jeg også at sige, og jeg har kollegaer jo, der siger det samme, og vil også i efteruddannelse det her med, Anne, nu kommer du igen med alle mulige ting og sager. Ind i en undervisningssituation eller i SFO'en for den sags skyld, nogle gange skal der meget til, og andre gange skal der ikke ret meget til, for at det bliver legende. Fortællingen i sig selv, det der med at sætte sig ved et kateter sammen med børnene, og begynde at sige, ved I godt, der var en gang. Det er nogle gange nok, og det er det, jeg vil karakterisere her som et lille el. Den er nem og ikke særlig forberedelsestung, og ikke nødvendigvis noget, du sådan behøver at gøre dig større tanker omkring. Nogle eksempler på nogle nemme små eller jeg har med i min undervisning, både da jeg var lærer, men også nu. Det kunne være billeder og ordkort. Det kunne være genstandskuffert, hvor man lige har nogle rekvisitter, der kan være med til at facilitere det, man har gang i. Og det kunne også være en mindre lille fortælling. Så er der andre eksempler på, og her har jeg set skoler eksempelvis arbejde med PBL, der tager store el frem. Og den store el, den kræver lidt mere forberedelse, og den er lidt mere gennemført. Det er måske en større fælles forestilling om en rejse, eller et sørøverskib, eller hvad der nu kunne passe, og i det her tilfælde til PBL-ugen. Der er måske flere rekvisitter, der er mere stemning. Det kan være, der er udklædning. Ja, så det er store el. Nu er vi så nået til vejs ende i den her film, hvor det handler om faktisk rigtig meget at få jer til at reflektere. Og her har jeg fem forskellige spørgsmål, I kunne tage med jer i teamet,
som du kan gøre dig af overvejelser selv, eller som I kunne gøre jer som personalegruppe. Fordi hvad gør vi allerede i dag, som er inspireret af legen i vores undervisning og i SFO'en for den sags skyld også? Og hvad udfordrer os omkring det legende? Altså hvad er det, man kan have svært ved? Jeg kan hilse og sige, jeg har svært ved roet, jeg har svært ved lyd nogle gange, hvor højspændt det bliver. Hvilke potentialer ser vi i forhold til det legende læring med vores elever? Netop den klasse, den gruppe af børn, vi har med at gøre, hvor kunne potentialet være for dem? Hvad kræver det didaktisk og pædagogisk at være mere legende allerede i morgen? Og hvor giver det mening i vores undervisning eller årsplan at afprøve noget af det her? Hvis du kunne tænke dig at læse mere omkring legende læring, så har jeg anbefalet nogle af de bøger, jeg i hvert fald er dykket ned i her de sidste par år omkring det legende. Og så er det jo også sådan, at legende læring har sådan nogle smukke sammenflætninger med eksempelvis Universal Design for Learning, som er en film, der kunne være på vej af en kollega, tænker jeg. Og så hænger legende læring jo også rigtig godt sammen med co-teaching. Fordi co-teaching, når vi er to professionelle sammen inde i undervisning, måske netop giver os mulighed for, et, at afprøve det legende med eleverne i nogle forskellige variationer og strukturer og tilgang osv. Men også, at vi to professionelle sammen bliver klogere på, hvordan vi laver legende læring sammen. Ja. Det var det, og så vil jeg sige tusind tak, fordi du så med, og måske ses vi igen.